Se her, Premier Is plejer stolt at reklamere med, at isen er fremstillet af dansk fløde. Som vi ser her, dansk fløde. Men på de nye bøtter har man fjernet det her dansk fløde logo, og så står der blot fløde fra EU. Så er der ikke nogen garanti for, at det er dansk fløde. Det kan være hvilket som helst EU-land,